velkommen til Rasmus YouTube-kanal. Frederik, han er ikke en del af min YouTube-kanal mere. Jeg har smidt ham ud, fordi han blev mobbet over, at han var fangehej, og så gik han hjem totalt mobbet. Men nu har Emil fra min klasse. Hej. Han vil gerne vise jer, hvordan man går på glat vis uden at falde som en klovn. Vældig. Jeg skal lige filme. Emil, kom, skub mig. Skub mig. Au. Så godt. Du skal kigge ind i den. Ja, læg dig ned. Så kan det godt være, at jeg snart laver en YouTube-video. Jeg lover, jeg skal nok snart komme med nogen, okay? Men det er kun et måske til, at jeg smider Frederik ud.